Hey skønne mennesker, Kasper Dybdahl her. Mig og drengene i trioen har fået fornøjelsen af at skulle spille for jer, og det glæder vi os rigtig meget til. Vi har sammensat et sæt på 75 minutter med mine sange, der omhandler livet og det, der rører på sig omkring os. Så vi ser rigtig meget frem til at komme ud og spille for jer, give jer en oplevelse og selv få en fed oplevelse. Det er jo en pingpong mellem jer og os, og vi er topklar til at ligesom gøre det for vildt. Vi kommer til at både være energiske og til tider også køre den helt ned, så det bliver en koncert med mange forskellige levels af power. Vi håber rigtig meget på at lave en fantastisk aften for jer. Joy, no hope, no faith, no love, no peace, only